Ventetiden er cirka 43 minutter. Hvem var det? Hvem? Min kæreste, eller? Nej. Er det en lorteforestilling, vi har lavet, synes vi? Nej, overhovedet ikke. Jeg tror bare, jeg er til sådan en anden slags teater. Altså sådan lidt mere klassisk, rigtigt teater. Okay, så er det ikke rigtigt teater, vi laver, eller hvad? Så slap nu bare af, Niller. Selvfølgelig. Smag og behag, ikke? Hallo? Er det Puff? Jeg bare hører, hvor du blev. Jeg kommer ikke i dag. Hvorfor det? Jeg gider ikke. Men jeg gider med det der forleden, så vil jeg bare sige, at... Jeg har lige lavet aftensmad. Og vi... Eller hvis du har lyst til at spise med. Vil du med? Ja. Er du fuldstændig ligeglad med os? Nu har jeg fundet en rigtig sød pige. Hvad er det? Tak.